Nummer 11 er Pige. Nummer 14 Ingrid. Nummer 16 Jonathan. Nummer 19 er Peter. Pladserne. Her Vejle spiller på vej på banen. HB Køge står allerede inde og får, skal vi se, anfører Steffen Kielstrup, der sad udenfor i søndags mod Næstved, kom ind undervejs. Men han har været syg op til den kamp, og derfor var han ikke fra start. Målmand Christian Feste hos Vejle. Og herligt solskinsvejr i det vejlensiske. Der er jo få klubber, der har så skønne omgivelser at spille i som Vejle også, selvom bøgen ikke er sprunget ud i noget. Her kampens dommer Peter Kjærsgaard Andersen. Og skal vi lige tage de to startformationer, som de ser ud i dag. Vejles først her, og der er to ændringer i forhold til Næstved-kampen i søndags. Anført Steffen Kielstrup og topscorer Kim Olsen var begge plader af sygdom op til den kamp, men begge vender tilbage i dag. Steffen Kielstrup er med på midtbanen i stedet for Jesper Jensen, og Kim Olsen erstatter Andreas Albers i angrebet. Kim Olsen med nummer 11. HB Køge er jo i aktion for første gang i foråret. De fik premieren aflyst sidste weekend, og HB Køge er uheldigvis lidt ramt af skader. De to stærke offensive kanter, Bo Storm og Ada Gisiri, er ude med skader. Bo Storm døjer med en fibersprængning, og Gisiri, han fik problemer med en fod i en træningskamp i tirsdag. I stedet så bliver det Fabinho og Mehakovic på kanterne. Og så er det to debuterende backs hos HB Køge. Det er Kenneth Bjergsted, tidligere AB-spiller på højre bakken, kommet fra AB her i vinter, og så til venstre Andreas Sørensen, kommet fra HK i vinter, men i øvrigt med en fortid i Vejle Boldklub. Ligesom to andre i Køge startformation, nemlig anfører Thomas Guldborg Christensen i forsvaret med nummer 4 og nummer 3 Lasse Kronborg oppe på midtbanen. De har også tidligere spillet i Vejle. Her Fabinho med en fortid i Randers. Han er så blevet valgt til